Selve ordet liber stammer fra latin og betyder fri. Frihed er et af de mest centrale og vigtige punkter inden for den klassiske liberalisme. Særligt tænkes der på den personlige frihed og den økonomiske frihed. Grundideen bag liberalisme er, at alle mennesker er født lige og frie. Og det er netop en mærkesag for mange moderne liberale partier, at fjerne forhindringer for at leve det frie liv. En anden liberal grundtanke anser mennesket som selvstændigt, stærkt og fornuftigt. Med andre ord er mennesket et rationelt væsen, der bedst selv kan forme sit eget liv uden at have autoriteter. Med andre ord, man er sin egen lykkes smed. De første formuleringer af noget, som det vi kender som den liberalistiske ideologi, stammer primært fra vores ven her, John Locke. John Locke sagde i 1600- og 1700-tallet, at alle individer, altså alle mennesker, de havde ret til liv, ejendom og mest mulig frihed. Det enkelte menneske er med andre ord altså unikt og har deres ukrænkelige rettigheder. Med andre ord kan man igen sige, at det er fuldstændig frit til at gøre, hvad man vil med sit liv, dog med det ene forbehold, at man ikke krænker andre menneskers liv. Disse liberalister, som John Locke igen for eksempel, de henter deres argumenter primært fra naturretten. Og naturretten, det er en naturlig rettighed for mennesket til frit at kunne disponere sit liv uden bånd fra regeringens side. Hvis man skal forklare, hvordan forskellige ideologier mener, at magten skal opdeles i samfundet mellem staten, det civile samfund og markedet, så kan den her model anvendes. Staten, det giver sig selv. Det civile samfund, det er det frivillige arbejde, der er ude blandt civile mennesker. Det er charity, velgørenhed, det er kirken, det er nabohjælp og videre. Markedet, det er det princip, som vi har snakket om. Det er udbud- og efterspørgselsprincippet, at virksomhederne og forbrugerne helt selv skal regulere samfundet. Liberalisme vil man så placere helt hernede i pyramiden. Da liberalisme mener, at vi skal have en meget svag stat, det civile samfund skal ikke spille en specielt stor rolle, og markedet er simpelthen det, der skal regulere samfundet helt alene. Det er vel at bemærke, at det kun er klassisk liberalisme, man vil placere her, fordi moderne liberalisme som neoliberalisme og socialliberalisme vil altså tættere på staten, og også til dels tættere på det civile samfund. Men hvis vi skal vende tilbage til den klassiske liberalisme, som vi har set hernede, så kan man snakke om laissez-faire-princippet, eller det, som nogen også vil kalde nattevægterstaten, hvor, som vi fik slået fast før, staten er så lille som overhovedet muligt, og forsøger at undgå at gribe ind over for det frie marked, som skal styre samfundets udvikling. Det eneste, der er ved nattevægterstaten, det er, eller deres eneste rolle, er, at de skal sørge for at bekæmpe kriminalitet og opretholde lov og orden. Mens John Locke primært definerede en slags værdipolitisk grundlag for liberalismen, blev den økonomiske doktrin overvejende udviklet af Adam Smith i hans værk Nationernes velstand fra 1776. Smith skrev, at mennesket skulle have frihed til at kunne skabe sig selv nogle gode økonomiske vilkår. At mennesket skal have en række ukrænkelige økonomiske rettigheder i form af at kunne eje sin egen bolig og eje sin egen virksomhed. Altså det, vi kalder den private ejendomsret. En anden forudsætning er også, at den enkelte virksomhed kan konkurrere frit med andre virksomheder om at få solgt sine varer. Markedet skulle altså ifølge Smith regulere sig selv ved efterspørgselen for forbrugere og virksomhedernes udbud. Smiths argumentation for, at mennesket ikke kun skulle handle egoistisk, og samfundet ville bryde sammen i en liberal styreform, er, at mennesket styres af en usynlig hånd, som han formulerer det i Nationernes velstand. Smith skriver: et hvert menneske stræber efter at anvende sin kapital, så denne giver størst muligt afkast. Han har generelt ikke til hensigt at gøre noget for samfundet, ligesom han ikke selv er klar over, hvor meget han yder til dette. Helt konkret mener han, at menneskets mål er hans egen sikkerhed og hans egen gevinst. Ved at forfølge sine egne interesser, skaber han ofte samfundets interesser endnu mere effektivt, end han egentlig havde tænkt sig at gøre. Lad os tage et eksempel. Hvis alle elever i en klasse yder deres bedste indsats for at få en god karakter, vil hele klassens niveau automatisk blive forhøjet. Så for at opsummere liberalismen, kan vi sige, at ideologien bygger på 3 forskellige principper. Frihed, lighed og en svag stat, og staten ses nemlig som en trussel mod den enkeltes frihed.